Hvad er det, der gør spot så fed, at du gider at komme her år efter år? Jamen altså, jeg er kommet til spot i hvert fald de sidste 7-8 år, og det, der gør det, er jo musikken, og to, stemningen. Og så er der også alle vennerne og alle de bekendte i Aarhus, som dukker op her på Spotfestivalen. Så jeg synes, det er et super fed festival. Og der er altid super god stemning. Men den der stemning, hvordan er det, den adskiller sig fra, skal vi sige, alle mulige andre festivaler? Vi kunne tage Roskilde. Der er jo selvfølgelig meget stor forskel i størrelse, men den her stemning, som er her, hvordan er det, den adskiller sig? Den er dejlig afslappende. Den er... Ja, den er afslappende, og den er ikke så stor festival, så man kan nå at hygge sig lidt, og man behøver sikkert stress rundt og se alle de store navne, fordi dem er der ikke så mange af, men der er rigtig, rigtig mange fede navne. Men glipper man et nummer eller to, så dør man ikke af det. Nej. Og så kan man have sin familie med heroppe også. Ja, det kan vi jo så lige her over til siden. Hvis der sidder nogen hjemme ved skærmen og tænker over, hvad er det fede med, jeg kan måske nå at komme ned og høre på spot, er nogle ting, som du kan anbefale nogle navne? Jamen, jeg vil helt klart anbefale Veto i aften. Så hvis du når at komme på inden, så kom ned og hør Veto. Ellers så er jeg jo lidt til den hårde side, og det der så desværre ikke så meget. Der er vist kun et par bands i år. Altså til metalsiden? Ja, sådan hård rock og metal. Ja. Hvem savner du så? Hvem kunne du godt tænke dig at se her? Hvem savner jeg? Jamen, det kan jeg sgu tage på. Nej. Det var sgu. Det er sgu ikke rigtig nogen. Der er mange. Ja, så er der mange. Kunne være mange. Store. Super.